anledning til at være i Danmark? Nu har jeg været statsminister i 6 år, vi har gjort en meget stor indsats for, at det skal gå bedre i det danske samfund. Jeg synes, man er med til at spille på nogle toner om, at enten er I med os, eller også er imod os. Mit indtryk er, at vi har 90% af danskerne, som gerne vil have det her til at lykkes. Det er, når de siger, du ikke må snakke om det. Bange, hvis jeg vil rappe om det. Det er, når sandheden er gemt væk, fordi den er en fejlsæg. Det er, når vi alle sammen bevæger dem. Det er, når sandheden er skjult. Det er mørklægning. Det er, når de siger, du ikke må snakke om det. Bange, hvis jeg vil rappe om det. Det er, når sandheden er gemt væk, fordi den er en fejlsæg. Det er, når vi alle sammen bevæger dem. Det er, når sandheden er skjult. Det er mørklægning. Vi lever i en nation af hysteri. Hvis nogen til sandheden, så tyser vi. Hvis de lyver, lytter vi om en krig med tysker i skyderi. Det nyder vi, så hvad lærte vi om en verdenskrig? Vi nu meget af det her, for eksempel, at man skal være forsigtig med at gå på et andet lands medie, hvis man ikke kontrollerer omstændighederne. Jeg synes også, at jeg har lært, at prisen for at forsøge at dæmpe en konflikt var meget høj i det her tilfælde. Okay. Men den vil jeg godt være villig til at æde. Okay. Jeg tror, det var rigtigt. Det er, når de siger, du ikke må snakke om det.